At, så er det jo. Og vi vil gerne spille hyggelige sange på jer. Og I kender godt det der med, at nogle gange, så kan man synes, der mangler noget. Det oplever man jo en gang imellem. Det er en af Lasse og Mathildes gode sange. Ja. Yeah.
kan. Det tror jeg, vi kan. Og det er helt hakken for 10.000, 12.000 kroner. Mad, moms. Det er jo billigt. Det er billigt. Koster du sig? Koster du sig? Ja, ja, ja. Og...